Kasper Offenberg. Jeg spiller alle de forreste pladser. Jeg er fødselsdag 6. marts 92, og jeg er født i Herlo. Jeg er også opvokset i Herlo, i stort set mit liv hos mine forældre i et rækkehus. Jeg har fået min fodboldopvækst i AB, og der har været lige siden her faktisk. Og så, ja, det er jo faktisk mine tidligere klubber, kan man sige. Jeg har prøvet at spille nogle forskellige pladser. Jeg har også spillet back og sådan lidt. Jeg har faktisk også været sweeper i de yngre år, så jeg har stort set prøvet alt. Jeg kom til Helsingør, da jeg det var i vinters. Der har jeg vil sige, det er ved at være et år snart. Og ved siden af fodbolden, der er jeg tømrer. Lærling. Det er sådan set det, jeg er i gang med lige nu. Og jeg spiller i Helsingør, fordi at det er en klub med ambition. Og det er spørgsmålet.